Hej alle sammen, jeg håber I har det godt på trods af det vilde snevejr. Jeg har lavet en lille inspirationsvideo, der skal vise, hvordan jeg også bruger at sælmal, der jo egentlig er et mundtligt fortællespil, til også at træne elevernes skriftlige sprogfærdighed i tyskfaget. Så det vil jeg guide jer igennem nu. Mine elever har alle derhjemme læst den korte tekst Tom geht weg, som I sikkert kender. Dernæst får de ret god tid på klassen sammen med deres skrivemarker til at gennemgå teksten, så de ved præcis, hvad der sker i den. Så udvælger de 7 fortællekort til kategorien resumé. Og det I kommer til at se, det er altså, at eleverne skal bevæge sig fra det mundtlige over til det skriftlige. De har nu udvalgt 7 resumékort. Det første kort kunne være, der Text ist von Sibyl Berg geschrieben. Der Text heißt, Tom geht weg. Zu Beginn des Textes erfahren wir, dass Tom sich in einer Großstadt befindet und gerade Sex mit einer Frau gehabt hat. Og så fortsætter vi ellers med at gå igennem handlingen. Eleverne øver sig på det her 2 og 2 en del gange på baggrund af de her 7 fortællekort. Når de har øvet sig 3 gange, så beder jeg dem om at finde deres mobil frem og gå lidt for sig selv. Og så laver de first take en memo af deres resumé. Tanken er jo, at eleverne så, når de kommer hjem, kan bruge deres lydoptagelse til at skrive et resumé af Tom, hvor de selvfølgelig bruger de 7 tekststartsætninger. Det vil sige, der Text ist von Sibyl Berg geschrieben osv. Tanken af den her struktur og det her skriveskelet, det er, at eleverne rent faktisk får skrevet et resumé med nogle sætninger, som de selv kan overskue. Og forhåbentlig minimerer det også risikoen for snyd, for de kan jo rent faktisk godt selv.